Velkommen til denne undervisningsvideo omkring 3D-editoren i Vectric Analysis 2011. Her der vil jeg gerne lige gå lidt dybere ind i, hvad er det, vi kan bruge de forskellige modelleringsfunktionaliteter, vi har her, altså de forskellige modelleringskomponenter, vi har. Og det drejer sig om, det er pitch roof, det er zoner, det er partitions, altså skillevægge, og det er plane flader. Plane flader kan sådan set også sagtens være, det er jo sådan set også en form for partition, og så har vi selvfølgelig også linjer, så vi kan også skitsere med linjer, sådan som vi kan i andre programmer. Vi kan også bruge linjerne til at ekstrudere og gøre til zoner og partitions osv. Så det er nogle af de ting, jeg vil gennemgå i den her video. Lad os lige repetere zonen. Vi klikker på zoneværktøjet. Vi vælger et logisk sted i vores grid. Og tjekker lige vores snap setting, som jeg gjorde her. Det er altså en vigtig ting. Nogle gange kan man ikke forstå helt, hvad der sker, men så skal man lige derover og se, hvad der foregår. Så vi laver en fin zone her, og vi kalder den bare zone 2. Typisk så er det vigtigt at holde en virkelig god struktur, det laver, men det kommer jeg også meget mere ind på, hvordan man kan have et godt workflow omkring det. Nu har vi den her zone, og det kunne være, at vi vil lave nogle indervægge, og det vil jeg gøre på to måder. Eller det kunne man gøre på mange måder. Man kunne gøre det ved at lave zoner inde i bygningen, som så ligesom erstattede bygningsvolumen. Eller man kan gå ind og lave partitions, simpelthen tegne sin skillevæg op herinde. Bum. Så har vi lavet en partition, og I kan se, hvis I kigger godt efter, at den er lidt gul herinde, men for lige at give bedre, kan I se, at så går vi lige ned og vælger cutaway section, så I kan se, at nu har lavet en partition herinde. Lad os gå tilbage til 3D-editoren. En anden måde, jeg kunne gøre det på, det er simpelthen at tegne med linjer. Så lad mig prøve at gøre det. Nu er det lidt voldsomt med mine snaps, så jeg tager dem sådan, og så går jeg lige ind, og så ser jeg lige intersections væk, og ja, det er okay. Nu kan jeg lige tage med linje der, så må det stå. Lad os lige prøve igen, og så gør jeg den i plan, så er alt andet lige lidt nemmere. Sådan der. Nå, det bliver lidt skæv, men det går nok. Og så kan I se, at den linje her har jeg nu, kan jeg så skitsere mig, som det passer mig. Men nu vil jeg gerne studere den her linje, og så vil der ske det, at nu vil den blive, til en partition per default. Det kan jeg selvfølgelig sagtens lave om til en væg, hvis jeg ønsker det. Men det er simpelthen noget, man gør det på, også når man modellerer solarskærmen osv., at man tegner profilerne op, eller importerer profilerne fra AutoCAD, som DTF, eller hvordan man nu vil gøre det, og så på den måde lige hurtigt få skabt det hele. Vi har noget andet her, det er points. Og hvis vi gør det, at vi holder kontrol nede, og lader pilen komme op, så får vi højden. Vi kan også styre det med vores koordinater her, alt efter hvordan vi ønsker at gøre det. Et punkt, det kan vi bruge til mange forskellige ting. Vi kan bruge det som et målepunkt. Vi kan også bruge det til at markere nogle ting op på et CAD-grundlag, som vi importerer herinde. Vi kan bruge det, når vi laver nogle forskellige scripts, og vi kan bruge det til rigtig mange ting. Så det var bare lige for at vise jer, hvad det er for nogle komponenter, der findes herinde. Et af de andre komponenter, vi har, det er det, der hedder pitch roof. Så lad os prøve at lægge et tag på. Jeg går simpelthen ind og tjekker op, at jeg har markeret den snap, der hedder points. Det har jeg. Og så kan I se, at nu får jeg mulighed for at trække mit tag ud. Herovre der er sådan en wizard, hvor jeg kan gå ind og sige, at det her det skal være 45 grader henne, og så vil den simpelthen lave det objekt til mig med det samme. Og vi kan lige gå i Visualize og slå vores cutaway fra, og vi kan lige flytte den til, og så vil vi se, at nu har vi lavet sådan en meget traditionel dansk villa. Det var det, jeg ville vise i den her video. Og vi vender stærkt tilbage.